digitale indfødte. Som jeg ser det, handler det om den omtalte generation, som i hele opvæksten har haft adgang til computer og mobiltelefoner og haft netværksadgang 24/7 og orienteret sig ved Facebook og liveblog. Og de har tilegnet sig en helt ny måde at tilegne sig viden på, end de ældre generationer har. Derfor bliver man nødt til at tænke undervisningen på en ny måde, hvor de her teknologier skal inddrages, ellers så bliver de kommende generationer sværere at undervise, fordi de netop har den her måde at tilegne sig viden på. Jeg tror, det er vigtigt at huske, at man stadig skal opdrages og snakke holdninger i undervisningen. Det her med digital indflydelse, det handler primært om undervisningsmetoder og måderne, som sagt, at tilegne sig viden på, men man skal stadigvæk undervises, så man får man betragter liv, samfund og så videre på nogle forskellige vinkler, at man ikke bare sætte sig ned og se en video om et eller andet emne, så bliver man ikke tvunget til at have egne holdninger og tage standpunkt. Jeg tænker også lidt på, ligesom i forhold til de her sætninger, vi skulle læse op og have en holdning til, og hvordan det tvinger i til at have holdninger og tænke over det, man læser. Hvis man tænker forsvaret, digital indflydelse, og så tænker man måske mest på de nye soldater, der kommer i form af værnepligtige og konstabelelever, som jeg absolut intet har med at gøre, men her er man nok nødt til at nytænke i den måde, man underviser på, hvis man skal fastholde dem og hele tiden have dem med i undervisningen. Da jeg var værnepligtig, var der i hvert fald ikke meget teknologi over det. Ikke som man forstår ved teknologi i dag i hvert fald. I forhold til videregående mellemlederuddannelser, må man til sige, at der er blevet nytænkt en del, sådan som jeg selv oplever det i øjeblikket. Men jeg ved ikke rigtig, om det er fordi, at man har givet undervisere og ressourcer ind fra den anden side af hegnet, hvor man måske nu tænker noget mere og på grund af de her akademifag. Jeg ved også, at man på grundlæggende socialuddannelse bruger det, man i forsvaret kalder FELS, som er forsvarets elektroniske skole for fjernundervisning. Her bruger man, kan man næsten sige, flip learning, da man sidder hjemme og forbereder sig på teorien til næste dags undervisning. Så der kan man jo sige, at der er forsvaret egentlig meget godt med. Det er, hvad jeg umiddelbart har at reflektere over i forhold til digitale indflydelse og nye teknologier til undervisningsbrug. Der dukker sikkert noget mere op senere.